Da jeg gik ud over Langebro, indtil i mandagmorgen, der så jeg en, der stod og græd. Så hvis du tør, så kom med mig. Jeg gik forbi dæmonernes port, ud fra Kobolds skole. Der stod en hel flok og drak sig ihjel. Og hvis du tør, så kom med mig. Jeg mødte en, der gik rundt med vores hånd. Hun var Jehovas vidne. Hun råbte jorden går under i dag. Så hvis du tør, så kom med mig. Hvis du tør, så kom med mig.